Cirkelstien er en helt ny vandresti tværs over Bornholms klippefyldte nordspids. Hej, velkommen til. Men nu skal I høre. I sidder midt i et helt fantastisk område. Fordi her, der har der været mennesker i mange, mange tusind år. Og der har været dyr også. Store dyr, mærkelige dyr i mange, mange millioner år. Cirkelstien forbinder Allinge Sandvig med Hammershus. Fra Folkemødepladsen går man via Massebakke op i landskabet. Stien går over markerne ved Langebjerg, gennem Nørreskoven og herfra til Hammersholm og videre helt frem til Hammershus. Mammutter, ja. Der var mammutter. For 50.000 år siden, der var faktisk ikke is her. Det er der nogen, der tror, fordi det var istid. Men der var ikke is her. Der var land, og der var mammutter. Kæmpe store, hårde elefanter, de gik rundt her. Undervejs på stien møder du 3 cirkelformede platforme i kraftigt egetræ. Platformene er oplagte steder til ophold, leg og læring for skoleklasser. Hvad er det her? Det er hjort. Hvad er det for en slags hjort? Den største platform er 25 meter i diameter, og der kan være op til 250 mennesker på én gang. Den mellemste platform er 15 meter i diameter, og omkring den er der spændende helleristninger fra bronzealderen. Mange af dem er først opdaget for nylig. Den mindste platform er 7 meter i diameter. De 3 cirkelplatforme er ideelle til fortællinger og undervisning. Kender I træerne, de danske træer? Hvad er det for et træ, der står her? Det er et egetræ. Det kender I. Så der er egetræer, der er bøgetræer, der er birketræer, og der er på Bornholm er der rigtig mange kirsebærtræer. De er oplagte som arenaer til optræden, leg, skuespil og musik. Og så kan man også bare lægge sig ned på ryggen og lytte til naturens lyde. På en gang og læg jer ned på ryggen. Og så bare armene ud, og så kig op i himlen, og så tænk på ingenting andet end, at hvor er det dejligt. Det er Naturstyrelsen i samarbejde med Realdania og arkitekt Erik Brandt Dam, der har skabt dette unikke stiforløb. Undervejs kan man støde på helleristninger, små stenbrud, vild og gammel løvskov og en fuldstændig uspoleret natur. Hele turen tager en times tid. Velkommen på Cirkelstien.